Hej alle sammen. Jeg vil godt hilse alle medlemmer og venner af Adamas Private School Foundation. Så som I kan se på billederne, så står jeg nede i vores lager i Padborg, hvor det er til, vi har samlet en hel masse stole og skolebord og computer, hjælpeudstyr til handicappede, bord til computer, bord til lærerværelser og skabe til skolen og til lærerværelset, samt en hel masse musikinstrumenter som klaver og guitar og andre ting. Og som I kan se på billederne, har vi også samlet en hel masse computer, tekniske udstyr, som printer og scanner med mere. Alle disse ting, som I ser her på billedet, der har vi bestilt en 40-fods container, hvor vi har fået bevilget fra MS, der så skal sendes ned til skolen i Senegal i Ziguinchor. Og hvis alt går efter bogen, så kan vi begynde at sende den første container her til slutningen af februar. Og som formand for Skolefonden vil jeg gerne sige tak til alle medlemmer og frivillige hjælpere, der har gjort dette muligt. Uden dem vil vi ikke have nået så meget, som vi har lige nu. Så vi vil godt sige rigtig mange tak til alle dem, der har hjulpet os. Hej hej.